Kenneth Pierce. Ja, han gør sig bred her. Han skaber måske en mulighed. Det er koldt op, der har fundet Jon Dahl. Sådan lidt ved en tilfældighed. Det er godt lavet Jon Dahl, det der. Det er super lavet. Super scoring her fra Jon Dahl. Han finder, så de bliver totalt rundtosset derinde, Gjorkerne. Det er verdensklasse, den scoring, Per. Simpelthen. Ja, kommer igennem to mand med en ganske enkel kropsbevægelse. Meget flot finte, han laver der. Kommer fri og slår den flot højt ind i målet. Prøv at se her. Træder hen over bolden. Lille træk med højre fod, venstre fod og så højre op i krogen. Fantastisk mål. Han scorede mod albanerne, han scorede mod tyrkerne. Nu har han også gjort det i udkampen her i Tbilisi mod Georgien. Og et overblik. En mesterværdigt. Det vi ser her fra Danmarks kaptajn her i aften, Jon Dahl Tomasson. Hans 34. landskampsmål i hans landskamp nummer 69. Og klart et af de bedre. Skal vi passe på. Altså Tjani er det. Og Kobiastvili ligger derinde. Der ligger det betalt, så der kommer mål. Endnu en gang kommer de til baglinjen i Danmarks højre forsvarsside. Og så er resten egentlig relativt nemt for ham her. Det med 30 målscorer, ligesom han var det mod albanerne i den seneste hjemmekamp. Men opspillet kommer fra nummer 16 af Satiani, som vi ellers har dækket fint op, synes jeg. Han skal ikke have så meget plads foran sig. Men her kommer han altså fri efter en nærkamp med Christian Poulsen, som bliver skubbet lidt væk. Flot indlæg. Man må også sige, at der er for mange, der søger bolden af de danske forsvarsspillere her. Så det med 30 for alt for meget plads. Afslut på. Det er tydeligt. Jeg synes ellers, det der har virket fint, det er... Dag blev rykket en tand længere tilbage på banen. Jeg kan nok heller ikke helt udelukke, at han Daniel Jensen kunne være det med til at blive taget ud. Også fordi han ikke har så meget kamptræning i benene. Det er ham, der får den her. Efter sin lange skadespause. Jon Dahl! Hvad laver han dog der? Den kommer fuldstændig uventet, den afslutning fra lang, lang afstand. Man kan ikke ligefrem sige, Per, det er fortjent det her, men det er immer væk et langskud, som vi godt kunne tænke os at se igen, måske. Men lad os bare vinde om, det er fuldstændig ufortjent det her. Og hold ferie, hvor han er så værdifuld for Danmark. Prøv at se her. Men fremragende langt tilbage, Daniel Jensen, og så hammer han ellers igennem. Ja, den kan heller ikke sidde meget bedre der. Og det var til, jeg tror, den kommer alt for hurtigt til, at han kan nå at reagere. Ja, det kan man sige. Der vil være nogen, der siger, at målmanden han skal have det. Og det igen. Og så Tjani med en aktion. To aktioner bliver til en afslutning. Og et mål, desværre. Men det er et flot mål, må vi sige. Og du bliver stiktosset. Ja, jeg bliver tosset. Med kuglepind og det hele. Ja. Men vi har lige sagt det, de må ikke give ham plads. De må ikke give ham plads. Han runder Thomas Graves med alt for nemt. Og får også lov til at tid til at lægge den over til sin venstre ben. Okay, den bliver snittet undervejs og snittet Thomas Sørensen, men ærgerligt, ærgerligt. Og det er muligvis en af deres egne moskéer, det er Avalanche faktisk, den rammer. Og så kan man så diskutere, om målet skal anerkendes, Per. Men det er det bløde, desværre.